Hej og velkommen til Baby Steps. I dag har jeg Inge-Lis med, og Inge-Lis og jeg, vi skal lave en lille videointroduktion af, hvad ILS er. Og Inge-Lis, du får lige lov til at lave en hurtig intro. Ja. Af det. Ja. Integrated Listening Systems står ILS for. Ja. Og det er en lytteterapeutisk behandlingsmetode, som bygger på neuroplasticitet. Det forhold, at når vi udsætter vores hjerne for gentaget og specifik stimulation, så kan vi fremme både funktion og anatomi rent faktisk også i vores hjerne. Mm. Udvikle nye baner og nye færdigheder via dem. Integrated Listening Systems er en musikterapeutisk metode, kan man også kalde det, fordi man bruger klassisk musik. Mm. Og lytteren skal både lytte til den klassiske musik via hovedtelefoner, man skal også mærke den, fordi der er noget, der hedder en knogleleder, en lille enhed oppe i hovedtelefonens bøjle, som formidler de dybe frekvenser som vibration gennem kraniet til det vestibulære system i det indre øre. Det vil sige, at man mærker musikken, udover at man hører den. Mm. Og så skal man samtidig med, at man lytter, der skal man i gang kropsligt. Kroppen skal i gang med at lave nogle sensormotoriske aktiviteter, samtidig med, at man lytter til musikken. Så på den måde er det en multisensorisk stimulation, man tilfører hjernen. Og den klassiske musik, den hjælper hjernen til at integrere de her mange forskellige sansepåvirkninger fra din egen krop, fra det, du hører, det, du ser, det, du mærker i kroppen, når du bevæger den. Så den klassiske musik integrerer de her indtryk bedre i hjernen, sådan så at de kan bruges hensigtsmæssigt. Så ILS kan være med til at fremme mange forskellige funktioner for os, både læringsprocesser og sprog faktisk, vores sociale tilgang til andre, vores kommunikationsfærdigheder, og så jo i den grad vores motorik, fordi at man er i gang meget af tiden med at bruge kroppen og udfordre kroppen, som du bliver udsat for lige om lidt. Lige præcis. Og det vi skal til nu, det er, at jeg skal have udstyret på, og så gennemgår vi de forskellige øvelser, mens du så også fortæller, hvad er det så, der sker undervejs i processen. Så hvis du ikke helt fangede, hvad det var, at alle de her flotte ord, som der blev brugt, det handler om, så får du dem igen undervejs i processen. En vældig klog og dybt engageret psykiater i USA, Dr. Ron Minson, har udviklet det her i samarbejde med andre. Og han har før haft stor gavn af at lære det, der hedder Tomatis-metoden, som var en fransk øre-næse-halslæge, der praktiserede den lydterapeutiske metode. Men Ron Minson sagde, I want to make it portable and affordable. Så derfor er det videreudviklet til Integrated Listening Systems. iPod'en, hvor musikken er lagt ind, og den forstærker, den er forbundet til at ligge i den her lille bæltetaske. Den kan du tage om livet. Og så skal ledningen sidde i din venstre side, så du skal have hovedtelefonerne på. Sådan. Ja. Og der er allerede god musik her. Ja. Og det er så heroppe, knoglelederen sidder. Det er det. Som så videre vibrerer, eller hvad det videre sender vibrationerne ned i mit kranie. Ja. Hvis du var en meget sensitiv kvinde, kan det være, at du ville sige, at det brummer, eller jeg kan mærke det, det snurrer. Og så skulle vi skrue ned for den her bundkonduktion eller knogleledning, sådan så det kommer til et niveau, som du kunne tolerere. Ikke? Okay. Men de fleste kan ikke mærke, at den her vibration sker. Nej, og det kan du heller ikke det? Jeg kan bare mærke, at der er noget heroppe. Ja. Og musikken er det tilpas højt, sådan så du kan høre, hvad jeg siger, og du kan høre musik. Ja. Det er godt. Så når vi bare kaster en ærtepose til hinanden, det begynder jeg allerede at gøre nu. Så stiller det både krav til dit syn. Du skal følge med øjnene, hvor ærteposen befinder sig. Dit syn skal samarbejde med dine hænder, så dine hænder er i den position, de skal være i, når du skal gribe. Du skal lukke fingrene sammen på det rigtige tidspunkt for at gribe den. Og du skal bedømme afstanden til mig, for at jeg kan gribe den, når du kaster tilbage. Så når det går så fint, så tror jeg, at vi skal prøve med to poser. Og kaste til hinanden med to. Og nu gribber du endda med en enkelt hånd. Det er også en god variationsmulighed. Og hvis jeg så skal overraske dig lige pludselig, ikke? Fordi du nu er så god, så kan det godt være, at du pludselig får noget andet. Ups! Så det sætter hjernen yderligere i beredskab. Nu kommer der noget andet, du skal gribe på en anden måde, end når det er ærteposen. Og hvis jeg så begynder at arbejde med bolden alene, så kan jeg prøve at støde den i gulvet til dig. Jeg kan også prøve at gøre det lidt ud til siden, så du skal reagere på dens bevægebane. Det gør du så fint. Hvad nu, hvis jeg gør det endnu hårdere, så griber du også den. Så på den måde kan vi variere, hvor svært det er, det jeg udsætter dig for. Men hele tiden så bliver din hjerne
bombarderet med sanseindtryk, både fra dit syn, fra din følesans, når du griber bolden, fra din krop, dine muskeledsanser, som fortæller dig, hvilken kropsposition du er i, og hvor mange kræfter du bruger, når du gør noget. Og så lytter du til musikken, og så mærker du musikken. Og du kigger, du bruger din synssans, du bruger også din høresans til både at høre, hvad jeg siger, og til at forholde dig til musikken, der kommer ind. Ja. Så det er derfor, vi kalder det en multisensorisk, en mange-sanse-mæssig påvirkning, kan man kalde det også, ikke på dansk? Eller flere sanser. Det kunne man gøre. God idé, og tak for det. Den skal jeg simpelthen lige sætte ud i livet ved at lave nogle poser med dufte i, fordi det er en super god idé. Men nu synes jeg, du skal op og balancere lidt, fordi du er lige lovlig god til at stå på dine flade. Jeg synes ellers, det var så dejligt, at jeg bare æsede det. Ja. Okay, så det er der skal jeg vurdere, at jeg står på, når der er lidt svært. Ja, men hvis ikke du havde haft de balancefærdigheder, du har, så ville jeg klart have gået fra gulv til ikke et balancebræt, men en form for pude, ja, som er mere stabil end det, du står på nu. Ja, men stadig er det bedre underlæg, så man ikke har helt kontrol over sin fødder. Nemlig. Ja. Er du klar? Ja. Så kører vi først med en. Og jeg kan variere kastene, både i retningen, de kommer i. Øj, hvor er det godt klaret det der for delen da. Anne-Lene, du er ret suveræn til det her. Vi tager to i spil. Og så kan man også variere ved at øge tempoet jo. Hvis du er så god, sådan så at det er lige lovligt lidt uden. Sådan. Og man kan variere med at tage hoppebolden igen. Har du fundet din balance? Hvordan er musikken? Kan du lide at høre på den? Ja, det er fint. Jeg glemte faktisk, at jeg hørte det, da vi gik i gang med at spille. Ja. Men først er du bad mig om at tage stilling til musikken, at jeg kunne høre den igen. Ja, og det får mig så til at sige, at musikken, den måde, den er bearbejdet på og filtreret på, den går ind og påvirker hjernen på en god måde, uanset om du er rigtig opmærksom på at lytte på den, eller om du ikke er. Så derfor gør det ikke noget, at du flytter dit fokus på en hoppebold, eller på, hvad jeg står og siger. Nu prøver vi at se, om den kan hoppe to gange, inden du griber den. Okay. Ja, det var svært, fordi jeg gjorde det faktisk. Kastede. Jamen, det var mit kast, der gjorde, det blev så svært. Det skal det ikke være. Jeg prøver lige igen. Okay. Nu sætter det krav til min kraftbedømmelse. Ja. Okay? Er du klar? Ja. Det var bedre, ikke? Og to gange til mig. Så det sætter også krav lidt til din planlægning, din motoriske planlægning i forhold til, hvordan og hvornår kommer den bold op til dine hænder. Skal vi prøve med tre gange? Det er sværere. Er du klar? Ja. Se, det var mig, der ikke kastede rigtigt. Jeg prøver lige igen. Ja. Der var den. Sådan. Et andet eksempel på, hvordan man kan variere, hvor svært det er, og hvad det er, man skal handle på. Prøv at se, om du kan gå fra den ene til den anden, og så retur. Det kan du. Så der kunne jeg jo også, hvis vi havde haft endnu flere puder og balancebomme og ting og sager, så kunne vi have lavet en hel bane til dig, hvor det galt om, at du skulle undgå at prøve at undgå at røre gulvet med dine fødder. Mens du skulle gribe ting? Når det er Anne-Helene, så tror jeg, ja, det vil jeg nok udsætte dig for. Men ikke med det samme. Først vil jeg bare lade dig gå rundt og komme igennem banen, uden at røre. Okay. Og hvis du nu var et barn, som synes, det er sjovt at konkurrere med sig selv, hvis jeg havde sat en bane op, og så havde jeg måske sagt til Anne-Helene, som er 8 år, så vil jeg sige, Anne-Helene, prøv en gang, om du kan gå igennem banen uden at røre gulvet. Hvis du kommer til at røre gulvet, det gør jeg ikke spor, så kommer du bare op igen. Så lad os prøve at tælle, hvor mange gange, at du er nødt til lige at komme ned og røre gulvet. Og så kan det være, at det kunne du så gennemføre ved at røre 4 gange. Og så vil jeg sige til dig næste gang, prøv en gang til og se, om du måske kan komme ned på et lavere tal end 4. Sådan så igen kommer der en anden slags opgave. Hun er motiveret i forhold til at skulle konkurrere med sig selv og slå sin egen rekord. Det tænker jeg, at du er. Okay. Ja, men så skal du lige se, om du kan få to fødder på, en fod på hver. Den her er jo lidt spiller.
Det her, det er faktisk ret krævende, fordi dine fødder får ret forskellig feedback fra underlaget. Det sige. Ikke også? Så du skal arbejde asymmetrisk. Du skal tilpasse din kropsposition til to forskellige levende stykker underlag. Så igen, det er svært det her, du udsættes for. Det er vi bare nødt til for, at vi stimulerer i den rigtige, på det rigtige niveau. Vi kalder det også, på engelsk siger de, the just right challenge. Vi siger lige præcis tilpas udfordring. Sådan så, at der er succes, men en succes og ingen nederlag, i hvert fald ikke ret mange. Og ikke nederlag, der er så store, at du ikke kommer op igen. Nej. Og forsøger igen. Det kan godt være, hvis jeg går på røret her foran kameraet. Jeg synes, at det er ikke sjovt længere. Ja, så er det godt, du kan slippe det. Hey, og din protective extension fungerer også. Dine afværgerreflekser fungerer også. Yes. Nå, nu tager vi en bold og en ærtepose. Okay. Nå, nu er det sgu mig, der bliver udfordret her. Nu, hey, super godt eksempel. For ved du, hvad jeg var lige ved? Jeg var lige ved at stusse ærteposen. Det snød mig til gengæld. Den er bare god, den her. Fordi der skal vi tænke hurtigt. Hvad er det, der skal stusses? Og hvad er det, der skal kastes direkte? Wow! Se, der tabte jeg min pose. Det er, fordi jeg har noget ting. Åh ja, så fungerer du bedre. Ja. Men det var en rigtig god måde at vise på, hvordan man yderligere kan udfordre. Ja, fedt. Nå, kom her. Ja. Tak skal du have, Inge-Lis, for en sindssyg udfordring. Hvis nu at du er blevet mega hooked på, og hvad fan er det der integrated listening, og hvordan kan jeg komme i gang med at bruge det til mine egne børn, og måske dig selv, til at blive stærkere både kognitivt og sansemotorisk, så kan du lytte med i podcasten, hvor Inge-Lis, hun er med på mandag, og det er bliver mandag den 28. at den udkommer. Og det er en ret god snak. Det synes jeg også, det var. Så, jeg var meget inspireret af den faktisk selv. Ja. Fordi du stiller nogle rigtig gode spørgsmål i din podcast. Tak skal du have. Men ind og lyt med, hvis I er blevet hooked på at høre mere om Integrated Listening Systems og vores snak om det. Tak for i dag. Husk at stille spørgsmål, hvis I har nogen. Og så ses vi derude. Hej hej.